Hej folkens. Så det er det, jeg gerne lave video omkring agurk og fordelene ved agurk og agurkevand. Jeg sidder og drikker nogle her. Det smager godt. Og mega sundt. Men hvad er agurk så god for? Jamen for det første så kan den gå ind og opretholde din væskebalance i kroppen og forhindre dehydrering. Men det er ret vigtigt. Da det også indeholder 95% vand, selve agurken. Udover det, så er der også nogle gode fordøjelsesenzymer i. Det vil sige, at det er også godt for din fordøjelse. Og jeg har før læst, at agurkevand og agurk skulle være god ved at få udrense for aluminium i kroppen. Men også fordi, det indeholder silicium. Det indeholder også, altså agurk indeholder også C-vitamin og magnesium. Og C-vitamin er generelt godt for dit immunforsvar. Men magnesium er et livsvigtigt mineral, som gør noget godt for ens muskler. Og for at dit hjerte fungerer normalt. Det siges også, at agurk skulle styrke knoglerne. På grund af K-vitaminet i det. Og så skulle den også være god for din lever. Det skriver de inde på bedrelivsstil.dk i forhold til det er fantastisk til sin lever, så det vil jeg lige læse op for jer her. Agurkevand er ideelt til rengøring, aflastning og forbedring af funktionen i din lever. Det her det skyldes kombinationen af vitaminer A, B og C, både mineraler som calcium, fosfor og kalium. Disse næringsstoffer er ansvarlige for plejen af cellerne i leveren og forbedrer deres evne til at regenerere sig selv. Din lever vil være meget sund, hvis du drikker agurkevand. Det er en fremragende naturlig måde at reducere inflammation og fedtindholdet i din blodbane. Selvfølgelig skal du kombinere med normal kost og normal motion. Disse tre faktorer er mere end nok til at bevare sundheden i din lever. Og inde på dknewsner.com, der står der, at agurk har vist sig at kunne formindske eventuelt smerte. Så drik agurkevand, eller spis agurk. Vi skal bruge vores mad som vores medicin. Jeg går meget op i naturmedicin, og hvordan vi kan bruge maden til at ligesom bruge det som en slags medicin. Også selv i min hverdag, jeg lever meget rent og meget sundt. Og går også op i de her naturlige remedier, man kan bruge. Så prøv at tage det, brug sådan lidt hjælp dig med de her måske problemer, du har. Eller for at forhindre dehydrering, eller for at styrke dine knogler på af. Og kommenter gerne noget fra her. Hvis det er, at det har hjulpet dig, fortæl gerne, hvad du har oplevet med det. Og det kan være, at du måske har selv noget, du gerne vil sige omkring agurk. Så vi ses i næste video.